Godmorgen alle sammen. Jeg er lige ude og gå en tur med min hund. Han går lige, hvor han er henne. Han er lige der. Og jeg har ikke makeup på. Jeg har heller ikke nogen øjenbryn. Jeg ser bare fucking slem ud, men jeg tænkte, at jeg vil starte min vlog nu. Fordi det vil være en okay god idé. Jeg kommer til at vlogge her de tre dage. De tre grønne dage. Den her dag, og så i morgen, torsdag. Det er så onsdag i dag. Og så også fredag sidste skoledag. Det blev bare super hyggeligt. Og der skal vi på bakken. Først lige, så skal vi lige sådan være ude på det her dyrehavsbakken. Er det ikke det, man kalder det for? Og bare hygge. Så yes, vi ses. Okay, hej igen alle sammen. Nu har jeg fået makeup på. Jeg har lavet min bryn. Og det er faktisk første gang, jeg har med i min video. Det samme med mit hår. Jeg har fået flot hår, og så har jeg lavet de her bryn. Jeg kan faktisk selv rigtig godt lide dem. Men i hvert fald, nu er jeg på vej hen og møde Fiona. Og hun burde komme lige om lidt, så yes, og så skal vi bare ned på Svanemøllen Station. Så nu har jeg fundet selveste Fiona Albert. Og nu har jeg fundet selveste Anders Theodor. Og vi vlogger. The heart heat rising. Nu er vi på vej op til Eremitageslottet, og jeg går lige her med de her æggehoveder. Ej, de er søde nok. Så der skal vi op, så skal vi lige spille noget rundbold og bare hygge og slappe af. Så der kommer nok sådan, der kommer lige nogle små klip af sådan lidt forskelligt, og så vlogger jeg nok først på bakken, fordi Anders er så dum, at der ikke er særlig meget strøm på hans telefon mere. Så yes, så han prøver lige sådan at ligesom holde på strømmen, så det håber jeg. Nu var jeg tilbage fra Eremitageslottet, og vi har spillet rundbold. Det var utroligt hyggeligt. Jeg har også spillet rundbold, så derfor så er jeg lidt red in my head, though. Fordi jeg sveder, og så i hvert fald nu er vi i hvert fald på vej til bakken, og så skal vi bare hygge. Yes, yes. Og man siger, nu går det der. Og det er bare sådan super duper. Og mine øjenbryn holder stadigvæk. I'm so happy about it, though. Jeg har fået med sådan noget vaniljesukker, noget nyt noget, og så har jeg fjollet fået kanelsukker. Så yes. Super. Jeg troede, du sagde, at du havde en sukker. Nå, det kunne jeg også godt have fået. Ja, det You told me you were ready for the big one, for the big jump. I'll be your last love. Next stop, Vandrutsjebanen. Okay. Vi er lige kommet ud fra fucking Vandrutsjebanen, og jeg sidder lige bagerst. Og min bryn holder heldigvis stadig, men min tøj er gennemblødt. Prøv at se vores allesammens tøj, bare gennemblødt. Overvej det. Seriøst, det er gennem fucking blødt, okay? Okay, resultatet af anden tur i Vandrutsjebanen. Det blev min øjenbryn stadig holder. Og mine bukser og mit tøj og min jakke her, den var normalt sådan vinrød, nu den var sådan mørk og vinrød. Dræbt. Hyggeligt. Gerne til vores. Min makeup er væk. I har ikke sagt noget. Min makeup er væk. Er det væk? Du vlogger altså. Det ved jeg godt. Vent, hvad? Nej! Jeg vidste ikke, du filmede. Hej!
sådan bare det, siger. Det er okay. Det er okay. Nu får I lige min makeup og min rigtig lækre pande uden makeup. Yes, yes. I spæk. Alle sammen ringer, som om I har stået bedt. Nu skal jeg bare helt away. Men i hvert fald, vi står her ved et eller andet navn med en mus. Jeg ved ikke helt, hvad den hedder. Og det larmer i bevarmen. Så jeg ved ikke helt, hvad hører mig. Jeg ved det. Det går nok. Okay, vi går ind i Hulum. Lejhuset og alt bevæger sig seriøst. Det er så klart, okay? Det er færdigt. Good ass. Jeg bliver helt forvirret over det her shit. Og vi er nu ankommet til depotet på skibet, hvor vi har alle vores madvarer og ting og sager. Vi har et mindre hul i gulvet. Pas på. Gud ja, fuck. Der er hul i gulvet. Der er hul i gulvet. Ej. Ej, tak. Ikke rør ved stenen, den er meget. I was so strong, you were trembling. You couldn't handle the hot heat rising. Blue shirt, though. You set me free. Yes, in my love. Gucci. Aja. Aja, du kan ikke lægge og sove på bakken. Aja, jeg elsker virkelig dit hår. Aja. Hvad? Over hvad lige hvor lækre man er med de her briller. Okay, her er vi kommet for den her 5D cinema, det var utroligt sjov. Yes. Det er lige stået her, og vi overvejer sådan. Ja. Yeah. Ej, det kilder sig i snaps! Min naps i we both know we ain't kiss no more.
were trembling. You couldn't handle. Hej sammen. Nu går jeg lige på min gade. Og jeg er bombarderet. Min ryg er bombarderet. Min ryg er bombarderet. Jeg er bare bombarderet. Så nu skal jeg lige ind ad døren. Så skal jeg bare ind, og så skal jeg slappe af. Fordi jeg er super træt. Åbne den fucking dør. Så ja. Come on. Okay. Hej alle sammen. Jeg er lige ude på aftentur med min hund. Som I nok kender. Så jeg... hvad hedder det? Jeg tror ikke, jeg har takket jer nok for, at I abonnerede på mig. Og især mine videoer. Og det kan godt være, at jeg kun har 171 abonnenter. Men de 171 abonnenter, det er de trofaste. I er så søde. I respekterer mig for den, som jeg nu er som person. I er ikke en af dem, som bare sådan tænker, hvorfor er han sådan? Jeg synes, det er fedt, at 171 mennesker kan høre og abonnere på mig, selvom jeg er totalt anderledes i forhold til andre. Det er så fedt, synes jeg. God indstilling. Yes. Og så vil jeg egentlig bare gerne sådan sige, ja, tak fordi jeg gad abonnere. 171 er altså meget, synes jeg. Selvom jeg sådan, min ven og veninder, Fiona og Sinan, de har sådan lidt over 1000 abonnenter mere end mig. Men jeg føler bare sådan, at... Jeg føler altså, at 171 mennesker er mange mennesker. Det kan godt være, at der er mange andre, der ikke synes det. Men jeg synes. Jeg synes, det er helt utroligt. Men ja, nu snakkede jeg lige lidt ekstra. Selvom jeg ikke engang burde. Men som sagt, jeg er ude og gå tur med min Charlie. Og så skal jeg egentlig bare tilbage, og så skal jeg lige fjerne resten af min makeup. Jeg har fjernet mine øjenbryn, som I kan se. De er væk nu. Sad life. Og det har været en super hyggelig dag. Super, super, super hyggelig dag. Med nogle af de fantastiske mennesker. Det har været super sjovt. Og alt muligt. Så yes. Rocker min krok som altid. Yes. Okay, hvis I undrer jer over, at mit ansigt er rødt, og jeg også undrer jer over i den anden video, så er det fordi, at når jeg renser ansigt, så er min hud utrolig irriteret. Fordi at jeg har akne, og så er det bare sådan. Så hvis I lige undrer jer over det, så er det derfor. Men i hvert fald, jeg vil bare gerne afslutte den her vlog af. Og så tusind tak, fordi I gad os i med. Og så ses vi bare igen i morgen, hvor vi skal hjem til min lærer, Dorte. Jeg må bare hygge i hendes have og sådan lidt forskelligt. Men i hvert fald, tusind tak, fordi I gad os med. I må bare gerne like, abonnere og kommentere. Og ses vi bare i min næste video. Hej hej.